Jeg finder det fint. Hej. Altså, hvis nu er I godt, altså... Og vi har bygget noget siden sidst, og vi har fundet et home. What? Prøv at se. Jeg har fundet en trappe. Hvor er du henne? Jeg har fundet en trappe. Hvis du hørte det der, så er det kun Sebastian, der kan finde ud af at sætte home, som jeg sagde til dig. Jeg prøver lige at holde munden. Jamen, vi ved jo ikke, hvordan man gør. Jeg har tippet den. Eller jo, jeg tror måske, at Ja, tilbage. sætte en anden rum home eller sådan noget. Jeg er ikke sikker. Det er fordi, siden jeg spiller. En trappe. Hvorfor kan jeg ikke sætte min faktor? Danny, han siger, du får 6 vandmeloner. Nej. Kun for, det. Det skulle ingenting. Ja, for han kan refeede også. Det ved jeg sgu ikke. Danny, er du gået helt ned ad trappen? Jeg er heroppe i kisterummet igen. Kæft, Nico. Ja, YouTube, så hørte I lige en stor skrin. Det er... Jeg håber, at jeg ikke havde sådan en. Hvis jeg har en storbror, så har han altid pisse irriterende sammen lillebror. Der er i hvert fald en lillebror der. Ja. Mathias. Ja. Hvad er der? Stikker sådan her. Fordi, kan du ikke lide, hvor det kommer? Jeg står her allerede. Nå, Kæft, det er sjovt. okay. Jeg laver lige... Kan det her godt ske? Hvorfor synes jeg alting, det er sjovt lige nu? Men godt. Lige 2 sekunder, så lidt af sidste ja her. Danny, jeg skal ikke komme. Er den ikke vokset op endnu? Danny, jeg går ud og fælder nogle træer, ikke? Ja. Vi skal også have træ. Jeg bruger næsten alle sammen på kistebrugerne, vi skal lave det. Jeg skal lige have Ham, 4. der afleverer de der øl til test. Tak for det. Ja. Og så ved det, der giver over. Han havde fuldt Nå. Danny, fuck den mine hurtigt. Nå ja, det er en... Kæft, men jeg havde egentlig gravel lige nu. Gravel over det hele. Det man ikke kan med gravel. Man kan ikke smadre det på den måde. Jeg tager lidt det sidste. Og det kommer bare ned i hovedet af en. Man kan også dø af det faktisk. Nej, jeg sagde, at der er en... Det havde jeg. Meget gravel. Det kommer nu. Ja. Det vil af, og hvad er det? Nu er det så min hund, der gør. Akri. Akri. Lol. Danny, vi siger ikke ja til den store rest. Nej. Kom. Uanset om vi får det, de bliver for det ud, jeg siger. Nej. Ja. Og bare lige to Ej, guldstykker, var det ikke min uden kylling, man, jeg selv, havde uden sådan, man koger dem eller noget. Det er ligesom en diamant. Det er du klar over, ikke? Jo. Du prøver bare at gå fuldstændig Så græsat, skal vi det er bare sjovt. finde noget guld. Så noget til. Ej. Ja. Må jeg løbe efter? Ja. Jeg kan godt sige, hvis vi er mere 4, så får vi 2 hver. Ja, jeg gav dig omkring 4.000 eller sådan noget. 4.000 kroner på Burde næsten at lave en mineskagt her. Hey, jeg skal lige se, er der nogen monstre? Ja! Mathias, nej, vent. Jeg skal lige have mit sværd med. Der er tilbageslag på. Der er tilbageslag der. Mathias, du skal ikke gå derned. Der er mega mange monstre. Jamen, så kan vi jo hjælpe os ad. Ja. Nej, vi kan Okay. lade koen ud. Okay, er du klar? Prøv lige vent, jeg skal lige have det spist. Der er creeper og alt muligt. Fuck. Er der? Ja. Og der er skelet. Man, den jeg har lavet, den er godt nok god. Okay, vi bliver heroppe. Bare se, så skal du komme med koen der tilbage. Er det ikke det? Au. Okay, prøv lige vent. Jeg gør lige sådan her. Bup. Ej, Kom herop. Fuck, Godt. der er sgu da Okay, kom herop. der har lagt super mange Vi laver æg en... inde i din gård. Vi er klar, når vi gør sådan her. For så skal vi lige... Hente i din gård, hvad hedder det? Der Ja, skal være et eller andet, det er der har godt. lagt super mange æg. Okay, jeg går ned. Nej, Jeg går græsat, okay? det må du selv være. Jeg er også det der kilaura, så pisser meget fint. Først mand, der er mange ting. Kom ned til dig. Hvad? Ja, alle ting er død. Husk lige at sætte det der jord der igen. Jo da. Shit. Og så skal vi lige op og have noget. Nej. Vil
du op? Der er ikke en ko tilbage. Nej, hvor er konen henne? Der er den flygtet. Kan du ikke bare lave sådan en sti op? Konen er flygtet. Kassen er død dernede. Nå, Okay. op med dig. Har du ikke mere? Op. Kan du? Lidt. Her. Okay, stalt. Okay, fra nu af giver vi ikke som Peter nogen som helst penge. Skal vi ikke lave en mineskagt her et eller andet sted, Danny? Er det overhovedet mørkt her? Ja, okay, det er det. Skal vi ikke lave en mineskagt her, Danny? Det er allerede Jamen, det er der allerede. hvor. På kom. Skal vi mine lidt, eller? Jeg skal bare have en hel masse pickaxes med. Du ved, hvordan, når jeg miner. Så går det ikke særlig godt. Lol, er der allerede en creeper dernede? Nej, du Det lever. tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Heller Det er tager den tilbage, Jan. Jo. Var der? Ja. Eller det tror jeg. Nogle jern? Nej. Nogle jernhakker til os? Ja. Masser. Kommer an på, hvor meget jern vi har. Hvad har du gjort af de sidste jern? Vi havde sygt meget jern. Ja, det er garanteret ligget inde i min kiste. Hvor langt er det Okay, tilbage? skynd dig herhen tilbage mig, Esben. Der er kun gået 6 minutter. Ja, skal vi ikke bare sige ses? Vi ses, YouTube. Hej hej.